Vi står her i Kronjyllands Jagtforenings lokaler, og vi har gravetræning i gang hver 14. dag, som kan ses på Facebook og hjemmesiden for Kronjylland. Gravetræningen foregår lige heroppe, og vi sidder som regel her udenfor, oppe i hønsegården, som vi kalder det, oppe ved damerne, som kan svare på spørgsmål. Og lad os gå op og kigge til dem og se, hvad de har at sige. Ind her, og jeg står lige og snakker kort med folk, hvor hundene de er henne i træningsforløbet. Hvis hundene de er trænet til et vist niveau, så starter vi den store grav. Og hundene de kan gå ind i graven her og her. Og hvis hunden nu går ind her, så kan vi jo se på stripsen her, hvor langt den er. Og så går den rundt ind i første kæden og op til reven her. Og så ligger hunden heroppe og gør af reven. Så vil vi gerne have, at hunden den skifter. Så flytter vi reven over til den side her. Og så vil vi gerne have, at hunden den bakker hen. Eventuelt går igennem det rør her og op til den kæde her. Og vi kan jo stadigvæk se på stripsene, hvor hunden er. Og så op og lægger sig til at gø her. Hunden må også gerne gå frem og tilbage. Det kaldes at pumpe reven. Hundene må gerne gå ud af graven og ind igen af det andet rør. Ingen problem med det. Det er stadigvæk for hunden til at skifte, så den lærer at få reven til at flytte sig, så vi kan få reven smidt af graven, så vi har en mulighed for at få den skudt. Henblik med det her er jagt. Men der kommer stadigvæk mange hunde, som ikke bliver brugt på jagt, men de bliver brugt til at aktivere hunden og til at bruge dens naturlige egenskaber. I kan se, at vi har nogle strips sat i nogle huller i gravanlægget. Når hundene så render forbi nedenunder, så bevæger stripsen sig sådan her. Og så kan vi jo se, hvor hunden den er henne. Og den flytter sig rundt i anlægget, og vi kan se, hvordan den bevæger sig. Vi vil gerne have hunden rundt og bruge hele anlægget. Den skal skifte over fra graven af, eller over fra reven af. Så ligger den deroppe og gør. Så vil vi gerne have den om til den anden side og gø. Og så kan vi jo se, hvordan hunden bevæger sig, når stripsen de bevæger sig. Når vi starter med en ung hund på 9 måneder, eller førstegangstræning, de skal være 9 måneder, før vi må starte i træningsanlægget, så starter vi herover i det, vi kalder hvalpegraven. Og her kan I se, røret det er ikke så langt, men lidt større til gengæld i indgang. Og vi kan åbne her, så vi kan arbejde med hunden noget nemmere. Og der står reven så her. Når hundene så er blevet mere rutineret, og vi har fået dem til at lære at gø og gå i det kort rør her, så flytter vi dem over i det store anlæg. Og der kan vi åbne her, hvis det er det vi vil. Hvis hunden ikke rigtig har lyst til at synes det er spændende at gå i, så kan vi åbne, og så reven står hernede. Hunden kan selvfølgelig ikke komme til reven, fordi den er rimelig kostbar. Og så starter vi sådan, og så ligger vi låg på stille og roligt og går baglæns. På et tidspunkt så kan hundene selv gå i og begynde at arbejde herovre. Det er sådan lidt proceduren i det hele, og vi skal have en succes. Det kan godt ske, en træning måske kun tager 2 minutter. Den kan også tage et kvarter.
Men det er alt afhængigt af hunden. Vi stopper på en succes, uanset hvad, så vidt det er muligt. Hellere stoppe for tidligt end for sent. Hvor gammel er den hund? Han er 10 måneder. 10 måneder, okay. Og han skal være 9 for at vi må træne ham. Ja. Så det er jo helt perfekt. Hvad kan den? Ja, han har ikke prøvet det her før. Han har ikke prøvet noget før? Nej. Fint, så skal vi over og starte i den lille grav. Ja. Så lad os prøve det. Okay. Så ser vi, hvad der sker. Hej så. Hej så. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Tag mig. Tag dig. Ja. Det er godt. Ja, det var flot. Kom. Ja. Derhen. Tag dig. Prøv at dreje den om til den anden side, så. Det var flot. Det var flot. Ja. Så skal du rose ham, når han gør det rigtige. Ja. Når han gør det, du gerne vil have ham til, så er det, han roser. Ja. Og hvis han ikke gør det, du gerne vil have ham til, så er der ingenting grund til at sige noget. Dygtig. Ja, det er godt. Jeg tror, vi skal stoppe her. Umiddelbart. Han har faktisk gjort det rigtig flot. Det er første gang, han prøver. Så lad os stoppe på en succes, så han ikke mister fokus. Ja. Han er klar til noget mere næste gang. Ja. Der er ingen grund til mere nu, synes jeg ikke. Nej. Hvad siger du, John? Det kører jo fint. Stille og roligt. Altså, Stille og roligt. vi skal ikke presse hunden. Nej. Og vi skal ikke ud i, at han mister fokus. Og han har fokus på tingene nu. Ja. Og der var lyd på. Der var lyd på ham, ja. Og det var fint, og han går så lige kort ind i røret. Han ved jo ikke, hvad han skal nu. Han har ikke prøvet før, så. Så det er godt nok. Så det, jeg synes ikke, vi skal gøre mere, som det er lige nu. Super. Ja, kom så. Hej så. Jamen, den er spændende derinde. Det er rigtigt. Ja, nej, du er færdig. Ud med dig. Nej, jeg vil igen. Det var faktisk lidt svært over det der. Ja, det er jo fint, det der, ikke? Det har han aldrig prøvet. Det er også derfor, vi skal stoppe, mens lejen er god. Og stoppe på en succes. Han har haft succes om i den side. Ja. Han har haft succes i den side. Yes. Så stop. Det er en kort arbejdsproces. Det er en kort træning. Ja. Men vi skal starte i de små. Det skal vi. Og det han laver, det var fint. Altid. Så er det bedre at komme igen næste gang, og næste gang, og næste gang. Og så bygge mere og mere på. Yes. Så gør vi det ordentligt. Ja. Ja, Per. Det skal jeg ikke på dig. Du kom for en træning i dag. Ja. Og Kry, hun er hvor gammel? 2 år. 2 år. Ja. Og vi har kun haft hende i gang i hvalpegraven sådan en lille smule. Ja. Så skal vi se, om vi kan komme lidt længere i dag, eller i hvert fald er på samme niveau som sidst. Ja. Så lad os se, hvad der sker. Jeps. Lad os gøre, som vi gjorde sidst. Til at starte med, så kan vi altid bygge noget på. Ja. Kom, Kry. Kom herom. Ja, hvad her er vi herinde? Ja, hvad er han her? Han der. Han er den her. Han er en. Tag så. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Tag så den. Ja. Ja, det er godt. Du er dygtig. Du er dygtig, ja.
Herhen. Ja, den er herinde. Vil du hellere herinde? Kom så den. Find. Ja, der. Ja. Ja, derinde. Ja, dygtig. Ja, derinde. Ja, godt. Ja, den. Ja, godt. Her. Her. Den er herinde. Ja, den er herinde. Ja, ja. Der er for meget fokus andre steder lige. Det kan vi godt glemme her. Nu er mange mennesker, og hun er forholdsvis ny i, jo ikke også? Den er fin. Det er du også. Ja. Du er fin. Du er fin. Vi skal have en lyser, det ved jeg godt. Vi skal have en lyser, det skal vi. Det er sgu mere interessant. Jamen, jeg skal jo også have en tillid fra hunden. Ja, jamen det er så Det, for at jeg kan træne hunden, så skal hunden jo vise mig tillid. Det skal hun da. Så det er jo også en del. Ja. Og jeg er jo fremmed for hende. Ja. Jo. Ja, det var godt. Ej, lad os stoppe her, Ja. så vi ikke får ødelagt mere end godt er. Forklar lidt, hvad der skete. Gry er ikke fokuseret nok i dag til, at jeg synes, vi skal træne mere på hende, så vi risikerer at få lavet en dårlig oplevelse for hende. Det er ikke det, vi er ude på. Tværtimod, vi vil kun have gode oplevelser. Nu står du her, du er fremmed, du er spændende, hun har fokus på dig, hun har fokus på alt og er lidt forvirret. Så derfor afbryder vi træningen kort og hurtigt, så vi ikke kommer til at lave en dårlig oplevelse for hunden. Så har vi skal altid stoppe med en succes, så hunden husker succesen. Hunden husker også den dårlige oplevelse, og så er det ikke sikkert, at den vil en anden gang. Nej. Så derfor altid succes. Det er Max på 1,5 år, som jeg bruger til daglig som rottehund. Og det har han været professionel sidste 7 måneder. Og så kommer vi herop i Kronjyllands jagtforening og hygger os med lidt grav, så vi kan lære det også. Hej Max. Hej. Robert. Velkommen til. Jo, tak. Max, hvor langt er han i træningen? Jamen det er 3. gang, vi prøver i hele gangsystemet. Ja. Går han selv i? Ja, nogle gange. Eller så må vi jo hjælpe ham i, hvis Ja. det er så stille og roligt. Ikke? Animere ham i. Så har vi, så vi kommer. Jamen så synes jeg, John, er du klar med ræven? Ja. Godt. Så synes jeg, du skal prøve at slippe den. Så kan vi se, hvad der sker. Ja, find ræven. Hvor er ræven hen? Ja, hvor er den der? Ja, find den så der. Ja, det var godt. Dygtig, Max. Stripsen er her, så vi kan se, hvor hunden er. Ja, tag så. Ja, det er godt, Max. Man kan se stripsen, de bevæger sig efterhånden, som hunden går frem. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja, det var super. Ja, det er super. Kalder med, hvis du kan. Kom, Max. Ja, det var godt. Kom så da. Kom så da. Nej, han var ikke færdig endnu. Vi kan se på strippen, hvor han bevæger sig henne. Jeg synes stadigvæk, det er sjovt. Kom så da. Kom, Max. Kom.
Dygtig! Dygtig! Det var godt. Det var godt, Max. Vi kunne jo se, at Max han havde smidt reven ud. Det viser vi ved at løfte reven op. Så er reven der ikke. Derfor vil vi jo gerne have Max ud igen. Fordi hvis det er på en rævejagt, og reven er smut, så er der ingen grund til, at hunden er i graven længere. Jeg tror 3 gange i hele systemet. Og det er jo rigtig flot, det der. Jeg er fuldt ud til os. Det er det anden gang i år. Ja, det er nok anden gang i år. Ja, jeg tror kun det er anden gang i år. Du er med for. Det er igen en veltrænet hund. Som også kunne træne på mekanisk rev. Noget så lov på. Det kan være, at han kører anderledes. Større grav i et andet anlæg. Så han ved godt, at den sidder derinde et sted. Så lad os da prøve at se, hvad han vil. Han ser ud til at være rigtig optimeret i dag. Nej, han kom ud igen. Den grav anderledes. Den der kast, de skal videre over den der kant. Ja, det var godt, Mølle. Ja, det var godt. Det var rundt. Dygtig. Dygtig. Ja, det er godt. Nu har vi skiftet reven over til den anden side her. Og så vil jeg have bøllerne selv flytte sig rundt. Det vil jeg heller ikke. Kan du kalde ham af? Vi prøver at fjerne bare. Det var godt, Bøllefis. Det var nemlig flot. Godt. Dygtig. Det var super, det her. Det er godt så. Prøv bare at slippe.
Nej. Her kan vi virkelig se en hund, der er vant til at gå i et kravanlæg. God, gammel, rutineret hund. Jeg tror, vi skal holde her allerede. Det er bare kraftigt. Det er bare sjovt, det der. Det er sjovt. Det må I vende over og sige. Jeg vil heller aldrig se den. Det her det er jo ikke en træning. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja. Ja, du er dygtig. Ja, det er godt. Så har vi prøvet en træning for åben grav. Det har vi ikke prøvet før, og det er ikke det, vi gør normalt. Det må man sige. Men så kan vi se, en rutineret hund, den kan lidt af hver. Nå, men det er jo bevist her. En rutineret hund kan både det ene og det andet. Her i Kroningers Jagtforening har vi gravtræning hver 14. dag. Og lige nu der er vi så færdige med gravtræningen alle sammen, og så har vi jo sat os op i hønsegården, som vi kalder det. Hvor Anne og Gry med deres blodværdighed og hvad ved jeg repræsenterer det. Når folk kommer til træning, så er mig og John inde i anlægget. Så vi har ikke tid til at stå og snakke med alle mennesker, men det her er Gry og Anne. Ja, det kommer for. Ja, og Per han har fundet ud af det. Og Gry og Anne er gode til at svare på spørgsmål af de folk, der nu kommer, om det ene, og det andet, og tredje og fjerde. De går ikke selv på jagt, nogen af dem, men de har stadigvæk meget baggrundserfaring angående gravjagt og jagt generelt. Og hvordan niveauer? Kan du fortælle om det? I dag har vi haft hunde på alle niveauerne, vil jeg sige. Fra begynder til let trænet, til trænet og til færdigtrænet. Og en let trænet hund kan være svær at komme videre med, for den kan godt risikere bare at stå stille i et stykke tid. Men når den så er kommet i gang, så sker der lige pludselig en kæmpe udvikling. Og det samme med en helt nybegynder. Og hvordan var træningen i dag anderledes, end hvad den plejer at være? I dag har vi prøvet at træne for åben grav. Det vil jeg ikke kalde en træning, det vil jeg mere kalde show for fotografen, ja. Det har jeg aldrig set før, aldrig mødt før, eller noget som helst. Men det fungerede rigtig godt for de to gamle rutinerede hunde. Alle vores hunde her i dag har kun været trænet på mekanisk rev og intet andet. Niels, gammel bandit på 5,
smider både ræv og morhund ud. Og kun træne på mekanisk ræv. Så Ja, hvordan er træningen anderledes fra måske fra 10 år siden? for 10 år siden, der brugte vi jo levende ræv. Der havde vi jo en levende ræv til at sidde op i en af kasserne, som der starter med at blive lukket ind i graven, så den går hele graven igennem. Så der sætter den jo færd på naturlig vis. Så hundene har en færd, de kan følge. Her skal de bruge deres rutine. Vi kan bruge kemisk rævefærd i dag. Hvor godt det er, det ved jeg ikke. Men jeg synes, hundene de virker lige godt, om det er brugt eller ikke er brugt. Jeg kan ikke rigtig se nogen forandring, om man bruger det eller ikke bruger det. Heller ikke på ny eller gammel hund. Hyggen den foregår jo typisk herude i vores såkaldte hønsegård. Men det kan Anne garanteret fortælle lidt eller andet om. Jamen, vi samles hernede, og der er øl og sodavand, og ja, nogle gange har vi en småkage med, nogle gange har vi kage med. Så snakker vi om, hvordan det dels er gået ind i træningsgraven, og det kan også være, hvis der er en, der har været på jagt, eller nu som nogle af os har været til udstilling. Vi snakker om, ja, alt muligt. Så ja, vi har vel været her alle til udstillinger sammen den her weekend i hvert fald. Ja, det er også der her i dag, ja. Lige Men også der her i dag, generelt ja. så er det snak om alt. Ja, Vind og vejr, og alt. vi forsøger at gøre, at folk føler sig velkomne, og det er hyggeligt. Det skal være hyggeligt at komme herop. Og det er så det, Per kan snakke om. Så kan det alvorligt foregå inde i graven, og det hyggelige, det foregår herude. Ja, det er godt. Og Per han har jo været her en del gange i år, så han kan jo egentlig snakke et eller andet om, hvordan hyggen er her. Eller er det uhygge? Nej, det er vældig hyggeligt. Det er helt sikkert. Og har du og din hund lært noget? Ja. Nå, men altså, det er jo også... Jo, men vi lærer altid noget. Altså, sådan er det. Det er jo sådan set også en god detalje, vi kan spørge dig om, når du nu har været med til en del træning efterhånden, ikke? Jo, men også lidt angående hygge, hvis nu, men det er kommet så mange gange, hvis det er hyggeligt at komme ned. Så nemt er det. Nej, måske derfor vi andre vi har tænkt os, at vi holder os væk, når du er her. Vi har en vis bydighed og jargonrap, og det er på hyggelig plan. Ja, det skal man også have. Og hvad i forhold til, hvad for nogle hunde der kommer? Nu er det alle sammen de samme hunde, der kommer, samme race i dag, men er der forskellige? Vi har tysk jagttager, vi har Westfalen-tager, vi har gravhunde til at komme her. Vi har Jack Russell-tager, som sagt også. Border-tager har vi også haft. Har vi haft Patterdale? Ja, Patterdale har vi også haft. Og blandinger. Ja, krydsninger har vi også haft. Ja. De er jo også velkomne. Alle hunde er velkomne. Om det så er mors lille kæledække, der ligger hjemme i sofaen og aldrig skal på jagt, er også stadigvæk velkommen for at komme ud og få noget, aktivitet. Ja. Du bruger nogle af sine naturlige evner også jo. Ja. At de har mulighed for det. Må du tænke. I forhold til pris, hvad kan I sige der? Det er jo så hønsegården, vi skal have fat i igen. Det koster, en træning koster 50 kroner, hvis man er medlem af Jægerforbundet, og hvis man ikke er, så koster det 60 kroner. Vi laver også træning for død morhund, hvis der er nogen, der har meldt sig til det. Og Det er kun Kronjyllands Jagtforening. det er kun Kronjyllands Jagtforening, der har træning for død morhund. Og hvis man vælger at skal træne begge dele, så betaler man 50% for træning på del 2, kan man sige. Du er så heldig at sluppe for vorhunden i dag. Så er han blevet en dukke før.